Hvordan er det så nu at skulle til at være med i Melodikonfri igen efter så mange år? Det er faktisk rigtig, rigtig sjovt. Jeg har glædet mig som lille barn, fordi efter 19 år, det var jo på tide igen. Altså. Jeg har jo stadigvæk i alle de 19 år set Grand Prix hver eneste år. Så det var kun et spørgsmål om tid før, og nu kom den rigtige sang. Det er der mange, der siger, men det her er den rigtige sang. Ivar har skrevet mange sange til Grand Prix, og har skrevet vindermelodien i 2004, så, så vi håber, han også har skrevet vindermelodien i 2007. Hvad er det for en slags musik? Det er en powerballade. Det er sådan, er lidt tilbage til Johnny Logans tradition, jeg siger. Så jeg skal ikke have maske på. Okay. Jeg skal bare stå stille midt, og jeg skal heller ikke lave kraftspring eller rammespring. Det skal du heller ikke, også være. Jeg skal bare stå midt på scenen og synge en fantastisk flot sang, så det glæder jeg mig til. Det gør vi andre også, og nu er vi jo i december måned. Du må have travlt med alt muligt andet. Får du overhovedet tid til at øve dig til Melodikonfri? Nej, altså, det venter vi med lige til starten af det nye år. Jeg er ude og lave 26 julekoncerter her på 3 uger, så... Hold op. Jeg skal være i Esbjerg kl. 16, og derfor kan vi starte. Jeg skal nok... jeg er nødt til at gå lige omkring kl. 1, så hvis der er nogen, der skal sige noget eller tale med mig, så kan I gøre det inden 1.